Whew. Okay. Damn. Vi er 2-3 måneder inde i zombie apocalypse nu. Hvordan har du hvordan har du klaret dig i så lang tid? Ja, som sagt, jeg havde din kalender der, og så havde jeg også et krydser i. Åh, undskyld, jeg hoste. Sorry. Ja, det går nok. Jeg har noget hostesaft, tror jeg. Eller, har du hostesaft? Eller, jeg havde. Jeg har været syg sådan her i en uge nu. Fuck noget pisse. Fortæl. Ja. Samme her. Jeg har blivet til mave der. Har du været alene hele tiden? Jeg har mødt folk. Så har jeg givet nogle af mine penge ud. Stille og roligt. Hvad de skulle bruge. Jeg fik nok mere brug for det, end jeg gjorde. Så du har givet ting ud, selvom du egentlig godt kunne have brugt dem? Ja, jeg er god af mig. Oh man. Men føler du dig slet ikke alene? Jo, jeg havde en kammerat på tidspunkt. Hvad skete der med ham? Han var på jagt en dag, og så er vi i skoven og jagtede efter en grise, så vi kunne få noget mad med bacon. Hmm? Så så fandt han en gris, eller noget lignende, som han ville kalde en gris. Og det var så nogen, der havde lagt lur også. Ja, de skød ham så. Og hvad så med dig? Hvad gjorde du så? Ja. Jeg skød igen, og så finder jeg kan nå at skød væk. Vi bliver nødt til at skaffe mig noget medicin. Jeg klarer den ikke meget længere. Jeg kan mærke, at jeg bliver... Du klarer den ikke meget længere. Mere sløv og mere sløv hele tiden. Lad os komme afsted. Hvor er vores mål? Vores mål er Northwest Airfield. Okay. Tak, skal vi i gang med at løbe. 3 km i den her retning her. Det var en utrolig spændende oplevelse at møde Zombie Like Nature. Jeg synes rigtig godt om ham. Hvad synes du? Er han god eller dårlig survivor? Efterlad dit svar i kommentarfeltet.